Jeg vil gerne sige velkommen til Kulturcaféen her i Danmarksgade. Jeg vil gerne sige velkommen til vores gæster, dem der nu er gæster udefra, til vores naboer, vi har inviteret. Der skulle også have været nogen fra Fredericia Kommune, fra Social- og Omsorgsudvalget. Vi har fået et afbud i den sammenhæng og har lavet en ny aftale på mandag. Så der kommer også repræsentanter herned fra Social- og Omsorgsudvalget og ser vores nye kulturcafé. Velkommen til vores medlemmer. Velkommen til brugere i alle mulige sammenhænge. Velkommen til det sidste skud på brugerne af vores hus og stedet her, nemlig Utopia og dens medlemmer. Velkommen til pressen. Velkommen til CSV, hvis de er her. De er i hvert fald samarbejdspartner med os i livet omkring, maleholdet og lignende. Velkommen til frivillige. Og velkommen til vores æresmedlem, Lis Bjelbo, der sidder der. Fordi hun skal fremhæves. Og hende det hele startede med, sådan rundt regnet i hvert fald. Jeg vil gerne også sige en særlig velkomst. Kirsten, nu skal du altså lige komme her. Fordi du er jo den, på trods af, at rigtig mange har trukket læsset hernede, har været med, og der har været stor indsats, så er der nok ikke nogen tvivl om for nogen af os, hvem der har stået i spidsen af den der flok der, der har arbejdet, taget tæten og handlet og ordnet med håndværkere og forklaret af og været på knæ og bede om hjælp, hist og pist, og i øvrigt så også lige være bekymret for hinanden og for økonomien og alt muligt. Og det skal du have en særlig tak for, Kirsten. Tak. Og vi håber, at al det energi, du har lagt i det her sted her, det får lov at blomstre. Mm. Alt det, du husker. Det er det, vi andre vi er forpligtet på, når nu Kirsten har været den, der er gået forrest i alt det, der er foregået. Mm. Når jeg sådan byder velkommen, så er det jo fordi, at vi er flyttet fra vores lokaler, Kulturcafés lokaler i Danmarks Stræde, og vi er flyttet op i Danmarks Gade. Og det har givet jo sådan set anledning til sådan lidt metaforiske overvejelser, fordi vi er flyttet fra et stræde, noget sådan lidt mere beskeden tilbageholden, og vi er flyttet op på gaden, endda på det, som man sådan normalt kalder hovedgaden i vores by. For det første så har det jo givet os en placering i gadebilledet. Altså vi ligger sammen med alle mulige andre butikker, og der kommer mange mennesker forbi, og der er trafik. Så jeg vil gerne korte det helt op med at sige, at det vi i dag kan sige, det er velkommen. Det er velkommen til en ny fremtid, og det er velkommen til en ny fremtid i Kulturcaféen. Velkommen alle sammen. Jeg synes, det bliver rigtig godt nu, hvis du har den nye lokaler nu. Rigtig godt sted for os alle. Ja. Hvor lå det henne før? Lå i Danmark. Og så bor jeg i Danmark, skal jeg 32 nu. Så. Hvad var det for nogle lokaler, I havde før? Det var sådan nogle gamle blomsterforretning der, for til der går. Og så var det så sindslokaler der, med malerhold og med kulturcafé. Ja. Har det en betydning, det kommer op i gaden? Jeg tror, det bliver mere synligt måske, ikke? På en måde, ikke? Så folk de kan se ud fra gaden af, hvad det er. Vi har et sted her, det er kulturcaféen.